rigtig godt. Vi har begge to haft lidt hyr med vores helbred, som skulle passes, og så vi så også bare ikke kunne lade være at grine af, at lige så snart vi kommer til hægterne igen, jamen, så er vi også her igen. Så er vi tilbage på sporet, ikke? For vi elsker jo det her, men det tager lang tid. Vi er kendt for at være langsomme. Ikke? Vi mødte hinanden i et band, der hed Starbucks Band. Det var i 73. Så i 77 mødtes vi igen. Ja. Og begyndte at lave sange. Vi var sessionmusikere, vi skulle spille sammen med en, der hed Jørgen Thomsen. Han skulle bare ved at lave en plade, og så kom han ikke. Så sad vi tilbage og tænkte, hvad kan vi gøre? Og så havde jeg nogle akkorder, og så begyndte vi at indspille. Så i baggrunden i det studie, der sad en producer, som havde overvejet det der foregik, mens vi ventede på ham. Der var stjernen Jørgen Thomsen. Ja. Så jeg vil godt signe ja, så. Jeg tror ikke, vi selv rigtig troede på det. Ikke fordi vi ikke syntes, det var godt, men ja, det var sådan lidt for godt, ikke? at det kunne være sandt. Men ikke desto mindre, så kom vi så lige pludselig med den Sunshine Reggae der. Så, ligesom, det var det nummer, der mere end os, altså det var nummeret, som man forelskede sig i. Give me just a little smile. That's all I ask of you. Og så skulle vi jo så lige pludselig lanceres. Og vores manager og også vores pladeselskab, det var ligesom noget bekymret for, altså, hvordan Tim og John, altså de to mest generede fyre i hele musikbranchen, hvordan vil de stille sig op? Hvordan vil vi skulle i fjernsynet? Det var nede i Italien. Det var det første sted, vi skulle optræde. Der havde så lige stået Elton John, og der var Boy George, og tidens store 80'er-navn var også med i det her show, plus de lokale italienske stjerner, som jo virkelig gav den fuld skrue og henrykkede folk. Og så lige pludselig så kom sådan to generede gutter der ind i billedet der, ikke? Og af en eller anden mærkelig grund, altså så tog vi dem bare med stormen, fordi sådan en model havde de ikke lige i forvejen. Vel? Så næste dag, så var vi bare popstjerner i Italien, hvor vi altså skulle smugles ud gennem køkkenet, og altså sådan hele det der vanvittige liv der. Sunshine, sunshine reggae. Don't worry, don't hurry. Take it easy. Så gik den så over til Tyskland. Og så gik den agurk, ikke? Så kørte det, så blev der solgt singleplader. 90.000 om dagen, hørte vi. Jamen, den er brugt til Sunshine Reggae. Jeg har også for nylig brugt den, det er derfor, den står fremme lige i øjeblikket. Sådan fungerer det. Da vi var nummer 1 i Tyskland, så var der sådan en bil, som Rod Stewart fik en dør, og nogle andre fik bagklappen og sådan noget. Men vi fik udstødningsrøret. Sådan, altså, det er stort dernede. Jeg havde lavet en jam. Og så var der nogle huller i den jam, hvor der ikke skete noget. Og jeg sagde til Tim, lige der kan vi lige sætte noget vokal ind, hvis vi synger If You Want Right. Så passer det bare lige ind i det stykke musik. Og sådan, at de tre ting, der rich og bitch, altså det er fordi, det lige passer. If you wanna ride, don't ride the white horse. The white horse er heroin, ikke? The white pony er kokain. Det vidste vi ikke dengang. Det vidste vi ikke. If you wanna be rich, you got to be a bitch. De der ord, der vi synger bare, okay, det er fedt, if you wanna ride, right? Altså, der var musik i det, ikke? Uden at tænke over, hvad betyder det, og hvad mener jeg med det, sådan, det var bare, ja, det lyder fedt. Det er Tim, og det er mig, og det er inden fra Politigården til optagelse af videoen til White Horse. Den har ligesom det samme, som Sunshine har. Det
Det er en evergreen. Mange har fået rigtig gode ting ud af det, altså. Så vi ser det som en positiv ting. Meget positivt. At nogen kan bruge det, vi har lavet, til at lave et nyt værk ud af det. Ja. Det er vi da lidt stolte over, da. Det er den gale skandale, der rydder forsider, verbale slagsider, alle 4 års. I virkeligheden møder vi Lars von Trier i forbindelse med, på et tidligere tidspunkt i forbindelse med en video til det nummer, der hedder Elevator Boy, som er med på samme plade som White Horse og Sunshine Reggae. Keep Smiling album. Og der er han elev på det tidspunkt, Lars. På filmskolen. Ja, der fik vi øjnene op for. Der fik vi øjnene op for, og vi kunne mærke sådan, altså, han var skøn at arbejde med, der var noget et eller andet der. Og så står vi så og skal lancere Beggarman, og det er jo så nogle år senere, og ringer til ham og forklarer ham, at vi har lavet et nyt nummer, og om han vil lave en video, og så videre. Og så siger han, ja, men jeg har en idé. I skal hoppe ud af en flyvemaskine uden faldskærm. Og så tænker jeg, det er sådan Lars von Triers måde at sige på, at det gider jeg sgu da ikke, og I må være åndssvage. Så ideen, den var så vanvittig, sådan, så at da den skulle præsenteres for pladeselskabet, så havde vi regnet med, at de ville sige, at I må være tosset, også fordi det ville koste mange penge og sådan noget. Men til vores store overraskelse, så synes de bare, at det var en helt fantastisk idé. Jeg sagde, yes, den er vi med på. Beggarman is making bread. Her har vi vores malerier. Jeg har lavet mange busser igennem årene, men til mig lavede hele orkester derovre. Der er sådan set for forskellige. En trommeslager her. Så der er sådan set et helt band her. Og de har selvfølgelig en joint i munden, alle sammen. Det vi gør, det er rent løst. Det er, hvor man spørger sig selv, hvad vil du helst? Jamen, vi vil helst det her. Jamen næste år, der har vi været sammen i 40 år. Eller Laid Back har eksisteret i 40 år, så vi har været sammen i 40 år, men Laid Back, og der håber vi på, at vi kan komme med noget, der... Ja, vi ved det ikke endnu, men det tegner godt. Der har vi nogle nye tracks, vi gerne vil prøve af. Hvis vi når at blive færdige. Ja, hvis vi nu giver den en ekstra skade, så kan det være, at vi lige kan nå at blive færdige til næste år.